Men nu skal vi ud, og vi skal op. Vi skal ud og møde 2 spændende mænd, der har en passion for noget gear og lir i en lidt mindre skala, end vi er vant til. Vi skal møde Carsten og John, der begge 2 er medlemmer af foreningen Jet Danmark. Det er total lykke og total spænding. Når man går ud til startbanen og skal gøre klar til at starte, så er man dybt koncentreret, og hjertet slår nok lidt hurtigere, end det plejer at gøre. Og når man så får taget af og kommer til at flyve rundt, jamen så er der ikke nogen af os, der ikke står og smiler. Det er lidt ligesom at sætte sig ind i en sportsvogn, og så træde speederen i bund, og sidde og grine fjort, imens man kører rundt. Sådan har vi det også. Vi flyver med jetfly, fordi det er sjovt selvfølgelig, fordi det er en stor udfordring, og det er adrenalinsuset, når man står ude på banen og skal afsted, og ikke mindst når man skal lande igen. Det er det, der driver værket, og så er det teknikken bagved det også, som er interessant for os. Turbinen i det her fly er en 16 kilos turbine, det vil sige, at den trykker med 16 kilo. Og turbinen her starter automatisk op, det vil sige, at der er ikke nogen manuelle operationer. Det er i princippet kun at trykke på en knap på senderen, og så skulle vi gerne komme i gang. Og den begynder så lige så stille at pumpe brændstof ind, der bliver forstøvet, som bringer brandkammeret op på en passende temperatur. Og på et tidspunkt, når den er varm nok, så begynder computeren i flyet så at sende brændstof ind i selve turbinen, og dermed få den op på fuld arbejdsomdrejninger. Tomgang for den her turbine, det er ca. 30.000 omdrejninger i minuttet, og fuld gas på den, det er 123.000 omdrejninger, og der trykker den som sagt 16 kilo. Det, der driver værket for os, det er selvfølgelig gyset og adrenalinkigget, når vi flyver derude. Vi har mange penge op at flyve, helt fra de billigste måske 25-30.000, og de dyreste op til 100-100.000 kroner. Og de farer rundt deroppe med over 300 km i timen, så der er ikke tid til at tænke ret meget over sagerne. Man skal have det på ryggraden for at have en chance for at overleve. Vi skal gå væk, der er flame out. Pas på, blod væk. Turbinen har sat sig fast, tror jeg. Jeg skulle jo lige bruge et sekund på at finde ud af, fordi det kunne lige så godt være, at der var sket det, at turbinen har antændt noget brændstof. Selvom det sker ufattelig få gange, så kunne det have sket, og så skulle jeg jo igen tage beslutninger om man skulle lægge den ud i marken, eller man skulle forsøge at tage den ind. Fordi det er jo, der er ikke ret mange sekunder til at tage beslutningerne. Og så er der jo også altid det, man skal lige finde ud af, kan jeg rent faktisk godt styre den, fordi de flyver ikke, når der ikke er noget tryk på. Så falder de stort set bare kontrolleret ned. Det store problem med at flyve som landkrabbe, kan man sige, det er, at når flyet bevæger sig rundt i luften, så ser du nogle gange flyet forfra, og du ser det nogle gange bagfra. Og hele øvelsen består i at sætte sig ud over det, så når man har det liggende på ryggraden, at man ikke tænker over, hvor vej flyet det vender,
men at man på en eller anden måde føler sig i et med flyet. Så. For mange mennesker er det ultimativt selvfølgelig at komme op og flyve et jagerfly selv, eller et privatfly, eller hvad det nu kunne være. Ikke? Men for nogle af os, mig selv inklusiv, jeg bliver svimmel bare, jeg står på en stol, så jeg vil egentlig helst være på jorden. Jamen, jeg er skizofren, ja. Den ene halvdel af mig sidder oppe i flyet, og den anden halvdel står nede på jorden. Tak for i dag. Selv tak, Carsten. Vi ses, når det bliver plusgrader. Hej hej.